og hjertelig velkommen til Lenoras Hjerte. I dag mærkes det til, at vi skal starte et sted med det her med at være søgende. Så at være søgende inden for det spirituelle, at være søgende inden for livets processer. Det hænger jo alt sammen. Og mange gange så søger vi uden for os selv. Så inden vi ligesom når til den der det indre arbejde, og det her, hvor vi virkelig har lært at kigge indad og vende øjnene og vende pilen indad, fokuset indad, i stedet for at søge svarene uden for os selv. Og komme ind sådan helt magisk, komme ind og mærke og føle og bare simpelthen vide, at wow, hvor vi indeholder rigtig meget visdom inde i os, via vores forbindelse til vores højere selv. Og den her ultimative kærlighed, som vi også rummer, som vi har adgang til, som vi er. Vi er skabt af kærlighed. Og hvor smukt det er, det her med at kunne tappe ind i det, og mærke den her forbundethed, der er med alt hvad der er levende, alt hvad der findes i hele universet. Og den her nye verden, som der bliver talt så meget om, som der bliver arbejdet rigtig meget på. Alle lysarbejdere har på et eller andet plan en idé om, hvad det handler om. Og når jeg sådan mærker ind i det, så for mig handler det rigtig meget om, at vi hver især vågner op, og hver især begynder at huske, hvem vi i virkeligheden er som sjæle. Begynder at kunne trække erfaringer ind fra alle de liv, vi har haft, eller har. Det er så en anden snak, men det er det her med tiden, der ikke er eksisterende, og at alle de liv, vi har, de foregår lige nu og her, parallelt. Hvilket også er en smuk tanke af, wow, tænk at vi kan være så mange steder på én gang. Og det viser jo bare, det viser bare, hvor magiske væsener vi er. Hvor magiske, energetiske vidunder. Jeg kan virkelig, som jeg sidder og taler her, så kan jeg virkelig mærke den her kærlighed, der strømmer igennem til jer. Og dermed også til mig selv, fra kosmos, fra universet, fra mig selv, vi er jo alle sammen et, og det er det, der er så fantastisk. Det her med at, ja, det kan være, at vi lige skal prøve at lave sådan en, jeg ved mange af jer, der lytter med her, nu eller på et senere tidspunkt, energien vil være den samme. Lige meget hvornår du lytter, men der er mange af jer, der mærker rigtig meget og er sensitive, smukke sjæle, som mærker en hel masse, og det kan være frustrerende nogle gange. Så bare lige for nu, for det mærker den her skønne, kærlighedsfyldte
rørende energi og helende energi, som strømmer igennem mit hjerte lige nu. Så bare lige prøv et øjeblik sådan lige at bare lige sætte dig stille og roligt og sådan find ind til det der stille sted inde i dig. Så gør det ikke noget, det larmer udenom. Så bare lige finde ind i dit hjerte, fokus ind i hjertet. Måske det hjælper at lukke øjnene. Så virkelig mærk den her, hvor fysisk dit hjerte i virkeligheden er. I din menneskelige fysiske form. Så mærk dit hjerte, hvordan det banker inde i din krop. Mærk, hvordan det også har en funktion af at pumpe blodet rundt i dine årer. Og sørg for at holde dig i live som menneske. Lige tag en dyb indånding. Og giv gerne en lyd, sådan når luften er på vej ud igen. Og så bare lige tage nogle dybe indåndinger, så det virkelig åbner op inde i dit hjerte. Og tager imod den healing, der kommer igennem i dag til dig. Og det er så smukt med sådan noget healingsenergi, at det kommer igennem lige præcis, så det passer til hver af jer, med hvad I har brug for lige nu. Jeg elsker, hvordan at når jeg sætter mig til at kanalisere i de her videoer, at der så kommer det igennem, som der er brug for. Så der bliver sendt masser af kærlighed og healing ud til jer. Så alt hvad du kan lige nu, så virkelig bare fokusere på dit hjerte. Og sådan prøve at trække vejret ind i dit hjerte, og så måske det hjælper lige at holde en hånd på hjertet, sådan så du egentlig både er fysisk og også virkelig bare til stede i energien og i følelsen af at modtage. For rigtig mange mennesker kan det være rigtig svært at modtage fra andre. At modtage kærlighed, at modtage healing. Og mange af dem, som er rigtig gode til at give til andre. Og give. Og jer, de af jer, der mærker det her. Når I møder andre mennesker, når I møder et nyt menneske, så mærker I præcis, hvad de har brug for, og hvilken healing de har brug for, hvilke trøstende ord, eller måske en berøring, et kram, eller bare det her med at lytte og holde rum for. At det fornemmer I lynhurtigt, hvad alle har brug for. Og så er det jo, at når man er rigtig god til at mærke andre, og rigtig god til det her med at være der for andre, så er det så vigtigt at huske på det her med at fylde sig selv op. At du skal fylde dig selv op først, fordi ellers kan du ikke være der for andre. Og det er jo sådan en sætning, som vi alle sammen kender, så det er jo ikke fordi det er noget nyt. Men det mærkes til, at der er nogle af jer derude, som har brug for at høre det igen. For du skal huske dig selv, og du skal huske at være kærlig ved dig selv. Du skal huske at være god ved dig selv, være god ved din krop, være kærlig den måde, du taler om dig selv, til dig selv. Så det her med at gå og være kritisk og sådan bedømme
alting, hvad du selv gør, sådan virkelig den der med, ej, det kunne jeg godt have gjort bedre, og hvorfor kan jeg ikke finde ud af det, eller det er også for dårligt, eller jeg er ikke god nok, eller og det gør sådan helt ondt ind i hjertet at sige det. Prøv at se om ikke, at du kan øve dig lidt i at sige nogle kærlige ting til dig selv i stedet for. Så virkelig den her med, bare de små ting. Husk at fejre de små ting. Så det kan være et eller andet. Hvis du måske har lidt svært ved at få motion ind i din hverdag. Og det ved jeg igen. Det er jo noget vi alle sammen godt ved, og det er sundt at få noget motion. Så hvis det er svært for dig at få det lagt ind i hverdagen, så de dage, hvor du måske lige tager cyklen i stedet for at tage metroen, eller du parkerer bilen lidt længere væk, end du plejer, så man ikke behøver at parkere lige henne ved døren foran arbejdet måske, og så lige går det her lille stykke, som, selvom det virker banalt, og det er en lille ting, og ja, måske du vil hellere synes, det var mere sejt at kunne løbe en halvmarathon, men det kan man jo ikke sådan lige gøre fra den ene dag til den anden. Så fejr de der små gode ting, du gør for dig selv. Så ligesom sige, wow, fedt. Og det var jo egentlig ikke så svært at parkere bilen lidt længere hen, lidt længere væk fra der, hvor jeg egentlig skulle ind. Og det var faktisk rigtig dejligt at tage cyklen i stedet for at stå i metroen, fordi wow, man tænker så godt, når man kører på cykel, og man får frisk luft, og man får motion, og den her følelse af frihed, og bare suge dig ud af. Og jeg kan godt høre, at jeg er glad for min cykel, fordi jeg føler virkelig den her frihed, det er. Så er der nogle dage, hvor det regner, men så har jeg noget regntøj, jeg kan tage på, og så egentlig få det bedste ud af det. Og så sige, ja, nogle dage regner det, og nogle dage skinner solen, og så er det helt magisk og fantastisk med den her blå himmel, som vi alle sammen, eller de fleste af os, er glade for. Den her blå himmel. Det giver ligesom en mere energi, og solen skinner, og ja. Og så igen kan regnværsdage også være rigtig skønne og virke rensende, og det her med, at vi kan gå lidt i hi, eller måske ligefrem gå ud i regnen, og så rode op i dråberne, og så lade os rense af det her skønne vand, der drypper ned over os, når det regner. Det her med at søge svarene uden for os selv, og prøve at løse vores problemer i alt det, der sker omkring os. Det er sådan lidt en skruen uden ende. Fordi vi kan ikke kontrollere de ting, der sker omkring os. Fordi det handler mange gange eller altid om andre mennesker. Og vi kan ikke kontrollere, hvad andre mennesker gør. Fordi vi alle sammen her, i den her inkarnation som mennesker på jorden, er født ind her med, skabt med den her, vores smukke sjæl, men også med vores frie vilje. Så vi kan rent faktisk vælge at gøre, hvad vi vil. Og vi er også rigtig præget af vores opvækst, vores barndom, de programmeringer, vi har fået via opdragelsen fra vores forældre, eller skolesystemet, daginstitutioner og venner, veninder, bekendtskaber og sådan lidt længere ude mennesker, vi egentlig bare møder i vores hverdag, som har præget os på forskellige måder, og som har gjort, at vi har de handlemønstre og de måder at reagere på ud fra de sår, vi har inde i, de traumer, vi har. Så det her med at begynde
altid taler om inden for det spirituelle, og når vi udvikler os spirituelt, når vi har den her spirituelle opvågning, det er det her med at begynde at kigge indad, og vende fokus indad. Og det er så svært for så mange mennesker, fordi vi er så vant til at skal kigge ud af, og mange af dem, som er meget sensitive, er blevet vant til at også blevet ekstra sensitive, fordi de i deres barndom er vokset op i nogle utrygge rammer, med nogle utrygge forældre, eller nogle forældre, som har været på en eller anden måde uforudsigelige i deres adfærd. Så det har været svært for det lille barn i den familie. Og det kan være alle af os. Men så kan det være svært for det her lille barn at finde ud af, okay, hvis jeg ikke kan føle mig tryg her, hvis jeg ikke ved, hvordan er fars humør i dag, hvordan reagerer mor, eller hvor passer jeg ind? Og så kan det hurtigt blive sådan en af følelse af hos barnet, at man ikke er god nok som den man er. Der ikke er plads, at man ikke er elsket. Og det behøver ikke at være sandt, at man ikke er elsket. Men hvis det er den oplevelse, man har, så er det jo det, vi tager med os ind i vores ungdomsliv og vores voksenliv. Tager med os først er det jo noget, vi oplever, sådan nogle oplevelser, vi har, som vi bliver måske ved med at have, og så bliver det til sådan en overbevisning. Og med årene, som vi bærer det med os i vores, hvis man kan se det som sådan en rygsæk, vi har med os, at vi bliver ved med at putte den samme overbevisning, at slæve den med os i vores rygsæk, så bliver det til sidst til vores sandhed om os selv. Og så kan det være rigtig svært at gøre op med den, fordi, og det er sådan sætninger, måske du kan genkende dem sådan lidt, om jeg er sådan en, der gør sådan og sådan, men jeg er sådan en, der, jeg er ikke den, der gør sådan og sådan, og jeg kan ikke, eller sådan nogle sætninger, som er meget begrænsende, men er sådan virkelig, altså, og det er også derfor, at det er sådan det der ord, at det er vores sandhed, at det bliver det. Det behøver ikke at betyde, at vi ikke kan stille spørgsmålstegn ved de her sandheder, som vi bærer rundt på alle sammen. Og de er jo forskellige fra person til person, alt efter hvad vi har oplevet i vores liv osv. Og når vi så begynder at stille spørgsmålstegn til det, fordi det egentlig er måske sandheder, som der føles rigtig ubehageligt, og som hele tiden udfordrer os. Fordi det er også lidt meningen med livet, og med at være her, det er det her med at lære. Det er en del af livets proces, det er det her med at lære os selv at kende, og finde ud af, hvem er jeg? Hvad er mit autentiske udtryk? Hvad er min autentiske stemme, min autentiske lyd? Min frekvens? Hvem er jeg? Hvad er det, der gør mig unik? Hvad er det? Det er sådan nogle spørgsmål, vi kan stille os selv. Og så begynde også at stille spørgsmål til de her sandheder. Så når vi støder på de her begrænsninger, for eksempel hvis der er et eller andet, der er måske noget, der sådan, man kan mærke, jeg vil egentlig gerne det her. Eller måske man bliver, det kan være, at man er, hvis man nu er sådan en, der har svært ved at stille sig frem og sige noget, eller aldrig nogensinde vil ture at stille sig op og synge, eller sådan noget, men egentlig inderst inde har en drøm om det. Wow, bare jeg kunne stille mig op og sige noget. Bare jeg dog ture og stille mig op og synge en sang. Det ville jeg så gerne kunne. Og måske er den ikke engang landet der som sådan en drøm eller et ønske. Måske ligger den stadig faktisk
sådan en slags fornægtelse. Og det er der, vi kan bruge de her spejle, vi kan være for hinanden som mennesker. At når vi bliver trigget af andre, så det kan være, at man bliver trigget sådan i sådan en rigtig ubehagelig misundelse, at når der er en, der stiller sig op og synger, eller stiller sig frem og siger noget, at man sådan godt egentlig både kan blive ramt af misundelse, og så kører den måske over i, sådan for egentlig at beskytte sig selv, så kører den måske over i sådan en, ham der, han spiller altid så smart, og hvorfor skal han stille sig op der og synge, eller hun har altid et eller andet at sige, og hvorfor skal hun stå der og sige alt muligt, og hun kunne da også gøre lidt plads til andre. Og så bliver det egentlig et negativt spejl på en måde, altså over for den person, som det egentlig, som man får lov at kigge ind i, som spejl, eller som er et spejl for dig. Og når man siger andre mennesker omkring os er spejle, så handler det egentlig om, at vi får lov til at se sider af os selv, som vi mangler at hele, som vi mangler at få kigget på. Så det er jo super skønt, at vi har alle de her mennesker omkring os, og at vi rent faktisk godt kan finde nogle svar i de mennesker, der er omkring os. Tricket er ligesom bare, at vi skal først lige ind i os selv, helt ind. Og så skal vi kigge inden fra vores indre sorg, og virkelig sådan kigge i det spejle, der er omkring os. Så når der opstår situationer, hvor vi bliver trigget af andre mennesker, så virkelig sådan begynde at øve os i at se det som en gave. Sådan, wow, okay, der kom lige en konflikt. Jeg blev helt vildt trigget. Det kan være, at man blev ked af det. Det kan være, at man blev vred. Det kan være, at man gik helt sådan ind og gemme sig og gik i stå. Og ikke kunne sige noget. Vi reagerer jo på forskellige måder. Så i starten, når man øver sig på det, så kan det være svært ikke at reagere, men man kan begynde at blive bevidst om, hvordan er det, jeg reagerer i de her situationer, når jeg møder den og den person, som trigger mig i en eller anden retning. Og hvordan kan jeg måske begynde at reagere anderledes? Og hvad er det for en følelse, det vækker ind i mig, når jeg bliver trigget? Så mange gange sådan det her med, det er virkelig en spændende proces at gå i gang med, fordi der er så mange facetter i det, og der er så mange blind spots. Det vil sige, der er områder, vi slet ikke kan se, og det er det, der er så, det kan man sagtens sige, når man sådan er blevet lidt vant til at arbejde med de her ting, men det, der er så vildt med de her blind spots, det er, når man så endelig kan se det, så er det sådan, wow, det havde jeg slet ikke set ved mig selv, og kan det virkelig være rigtigt? Er det sådan, det er? Wow, har jeg gået rundt og, nej, hvor vildt, og hvad er det en gave at have åbnet op til, og forstået, hvad det handler om, og wow, klik. Jeg mærker det meget sådan energetisk, at når de her ting klikker på plads for mig i min proces, fordi det er noget, vi kan blive ved med hele livet. Vi bliver meget bedre til det, og vi lærer efterhånden, at i hvert fald min erfaring, at vi lærer efterhånden, som vi bliver bedre og bedre til det her, så lærer vi at være taknemmelige for de her processer, og sådan virkelig sådan sige, okay, nu bliver jeg trigget igen, så er der et eller andet her, jeg skal lære. Eller nu var der lige en situation, en konflikt, og hvad skal jeg lære af det? Er man sådan, og mange gange for mig, fordi jeg er meget hurtigere i de, de energetiske, det er sådan helt den der alkemi, der foregår i det energetiske lag, hvor det sådan, at man forstår det sådan, wow, fuldstændig forstår, hvordan tingene hænger sammen.
Og så er der mit fysiske krop og mit fysiske væsen, som er lidt langsommere. Og det er helt okay. Så det kan godt lande bagefter. Så er det sådan, så skal kroppen lige, det var slemt. For du skal tænke på, at når man har den her holistiske, den her helhedsorienterede måde at se tingene på, så hænger det hele jo sammen, så alle vores kroppe, vores energetiske krop, vores følelsesmæssige krop, vores fysiske krop og vores mentale krop, altså vores tanker osv. Det hele hænger sammen. Så vi kan ikke tænke en tanke uden at også at på en eller anden måde at mærke det. Og det vil jo så også vise sig i det energetiske felt og kunne mærkes fysisk også nogle gange som smerte. Så alle de her ting, som er sket igennem vores liv, og traumer, de ting, vi har oplevet osv. Også de ting, vi selv har ligesom taget en beslutning om at gøre, om det så var efter vores opfattelse positivt eller negativt, fordi det er jo også egentlig en bedømmelse af os selv og det vi gør. Når vi så ligesom er gået de ting igennem, jamen, så sætter det sig altså også det sætter sig i kroppen. Og det kan sætte sig som smerter, eller sygdom, eller blokeringer i selve energicentrene, det som vi også kalder chakras. Og det vil gøre, at vi ikke føler os godt tilpas, at vi ikke føler os fulde af energi. Så det er så vigtigt det her med, at du er kærlig ved dig selv, og at du passer godt på din krop, at du tænker lidt over, hvad din krop gerne vil have at spise og drikke. Og det er ikke fordi, at man skal behøve at være nogen sundhedsfreak. Det handler faktisk om at begynde at kommunikere med din krop, og hvad din krop gerne vil have. Hvad gør den fuld af energi og vitalitet, og hvad går ind og fylder alle dine plan op. Altså alle de plan, kan man sige, de planer, der er i dig. Fordi de spiller alle sammen. Og når vi tager os godt af alle områder af os selv, jamen så vil det give et helt andet helhedsudtryk og helhedsfølelse. Og det er på den måde, når vi passer godt på os selv, og vi arbejder med os selv og forløser nogle af de blokeringer, som vi alle sammen går rundt med, så er det, at vores frekvens, den kan stige, og vi bliver højere bevidste. Og så kommer der nogle nye ting, vi kan arbejde med, og så kan vi slippe det, og sådan ligesom kravle længere højere op i bevidsthed. Og når jeg siger højere op i bevidsthed, så er det ikke fordi, at der er nogle mennesker, der er bedre end andre. Så hvis man er højere bevidst, så er man ikke nødvendigvis et bedre menneske end... eller det er... Der er ikke noget, der er bedre end andet, fordi vi er, det jeg vil sige, nu kommer jeg til at grine lidt, fordi det er jo ikke, man kan ikke dele det op på den måde. Vi er alle sammen på vores rejse, og vi er forskellige steder på bevidsthedsskalaen, hvis man kan kalde det det. Og eftersom tid ikke eksisterer i den forstand i rummet, så det er jo egentlig sådan et koncept, vi har hernede, den her lineære forståelse af
livet, og hvordan alting er, det her med at dele ting op i tid. Den tænker jeg, at vi tager en anden dag, så er vi jo bare alle sammen i gang med en rejse. Vi er alle sammen i gang med vores spirituelle opvågning. Vi er alle sammen i gang med vores livsproces, og det at være menneske. Og hvor vi er nået til, det er jo sådan set, det betyder ikke så meget. Bare vi ligesom har committet os til, at på et eller andet tidspunkt, om der er nogen, der ikke er vågnet endnu, og så er der nogen, der er lige er vågnet, og nogen, der er godt på vej, og nogen, der er meget vågne, det her med at være vågen, hvad betyder det? Hvorfor kalder vi det spirituel opvågning? Altså, shamaner og andre, der findes jo shamaner i mange dele af verden, så det er jo sådan en shaman bevæger sig mellem lagene, mellem verdener. Og der er den her måde at beskrive det på, det her med, at man siger, at man vågner op. De beskriver det som, det liv, som vi lever som mennesker, er en drøm. Så vi lever i en slags drømmeverden. Og når vi så vågner op, så vågner vi op til alt det, der også er. Og det er jo lidt sjovt, fordi vi beskriver det egentlig omvendt, at vi lever vores liv, og så drømmer vi om natten. Så det er meget interessant egentlig at se det på den måde, at vi lever i en drøm i The Matrix. Så kan man så kan der jo være forskel på, om man sådan, men det er jo det er jo også et udtryk for ens perception, måden at opfatte livet på, om det så er et mareridt, eller om det er den skønneste, dejligste drøm, fyldt med bliss og på lyserøde skyer og masser af kærlighed. Så ja, det mærkes til, at jeg skal til at runde af lige så stille. Men det var lidt om det her med at være søgende, og lidt om det her med at kigge indad og ikke så meget udad, men at vi også kan lære meget af det spejle, vi har omkring os. Og til sidst vil jeg bare sige, vær kærlig ved dig selv, og vær kærlig ved dem omkring dig. Husk at fylde dig selv op, før du giver til andre. Fordi så bliver du en af dem, der bare kan give rigtig meget, fordi du selv er fyldt op og har dig selv med og ved, hvem du er, og bare kan stråle dit eget lys og din egen essens, frekvens. Ja, det var det for nu. Pas nu rigtig godt på jer selv, og vi høres ved. Tak fordi du lyttede med, og tryk endelig på abonner et eller andet sted hernede under, så du ved, når der kommer en ny video, så får du en notifikation omkring det, når der kommer noget nyt. Der er også healinger og andre ting herinde, så endelig følg med. Det vil glæde mig rigtig meget. Vi høres ved. Ha' det godt. Hej.